I denne video kort snakke lidt om skæring mellem linjer i rummet. I planen var det meget simpelt. Hvis to linjer var parallelle, skar de ikke hinanden, eller også så var de sammenfaldende. Og hvis de ikke var parallelle, jamen, så måtte de skære hinanden minimum et sted. Og der må, som vi måske kan se herover om lidt på billedet, så kommer der en ekstra dimension til på mere end et forstand. Linjer er parallelle, jamen, så kan de være sammenfaldende eller ikke sammenfaldende. Hvis linjer er parallelle i rummet, så kan de enten ligge oven i hinanden og være sammenfaldende, eller ikke. Og så er der ingen skæringspunkt. Altså, det er faktisk det samme, som da vi var i plan. Så kan linjerne være ikke parallelle, og så kan de jo skære hinanden i et punkt. Hvis det da ikke er sådan, at de er vindskæve, altså at de for eksempel løber lige ovenover og lige under hinanden, så hvis vi kigger op i luften og kigger på, hvordan flyene færdes rundt oppe i luften. Så her er der pludselig, at to linjer kan være vindskæve, altså, de er ikke parallelle, men de skærer heller ikke hinanden. De ligger simpelthen forskudt af hinanden, kunne man sige. Et eksempel på det her, det kunne være, at vi har parameterfremstillingen for L, parameterfremstillingen for M. Vi kan se ud fra de to retningsvektorer, at de givetvis ikke er parallelle, fordi retningsvektorerne er ikke parallelle. Hvis de skulle være det, så skulle man på en eller anden måde kunne skalere den ene retningsvektor op eller ned og få den anden. Og det kan vi se, det kan ikke lade sig gøre. Hvis de har et skæringspunkt, så vil der altså være en t og en s-værdi, som giver den samme parameterværdi i de to linjers parameterfremstilling, altså vi får det samme punkt frem. Vi opstiller de tre koordinatlinjer, og så stiller vi dem lige med hinanden. Fordi hvis der er et skæringspunkt, så må x's koordinatlinjen for L være det samme som x's koordinatlinjen for M. Og det er det, vi har stående her. Ligeledes så har vi y, og vi har z. Den her problematik kan vi så løse ved blandt andet substitution. Så i det her eksempel, der vælger man først at isolere t i den første ligning, altså i forbindelse med x, og så får vi, at t skal være lige med minus 1 plus s. Med den i baghånden, så indsætter vi den i den anden ligning, altså den, der var for y's koordinatligninger, så indsætter vi, hvad vores t var der. S er jo stadigvæk herover. Og så kommer vi frem til, så skal s være 3. Det vil sige, at vi nu kan vende tilbage til vores forrige isolerede ligning, hvor vi havde t, og så finde ud af, at den nu giver 2. Så vi har altså midlertidigt, at t er lige med 2, og s er lige med 3. Hvis der findes skæringer, så må den jo også løse det sidste koordinatlinje. Så vi indsætter t, og vi indsætter s, og i det her tilfælde finder ud af, at de giver 0, altså de to sider er lige store. Så der er altså et skæringspunkt imellem de to linjer, de er ikke vindskæve, og så kan vi selvfølgelig bare indsætte vores parameterfremstilling i en af vores skalar, i en af vores parameterfremstillinger, i det her tilfælde har vi valgt at indsætte 2. Find ud af, at skæringspunktet giver 7 minus 6 plus 2, eller skrevet som punkt. Man kan også godt gøre det i en spejl. Men altså, linjer behøver ikke at skære hinanden, bare fordi de ikke er parallelle, de kan også være vindskæve, og det kan vi løse ved at løse koordinatligningerne. Først parvis, og så se om de parameterværdier, vi har fundet, nu også løser den sidste. God fornøjelse.